Blomstrer næste gang. Vil du se denne hånd skabe en menneskefugl, som lokker med sin sang og dræber den, der kommer ned. Stables op i din stue. En figur med kvindebryster hænger spejlet på din dør og dræber den, der kommer ned. Tak til jer. Og spil med under blomster næste gang.